Hej og velkommen til den her gennemgang af, hvordan jeg foreslår, at man sætter sin engelsk B-eksamen op, når man skal skrive sit akademiske essay i opgave 6. I kan se her på skærmen, at jeg har eksamen åben, og jeg har den åben på assignment 6. Jeg har også hernede i bunden downloadet mit template. Det er rigtig vigtigt, at man bruger templaten til at lægge alle sine opgaver ind i. Og nede i bunden, der kan man altså se de her 3 tomme felter for summary, analytical essay og discussion. Og når man så kommer herind på assignment 6, så kan man først og fremmest se, at man enten skal opfylde nummer 6a, eller 6b, eller 6c. Så altså kun en af opgaverne, enten fiktion, non-fiktion eller en kortfilm. Så skal man besvare alle spørgsmålene i den assignment, man vælger. Man skal skrive separate svar til hvert spørgsmål, det vil sige 1 for summary, 1 for essay og 1 for diskussion. Og den totale længde skal være mellem 700 og 1000 ord i alt for alle 3. Så går vi ind, jeg tager bare udgangspunkt i fiktion. Det er stort set det samme, lige meget hvad for en af dem man vælger. Der skal man skrive et summary. Her er det af en novelle, der hedder Clearing the Air. Jeg ved, det er en novelle, for det står der hernede. Der står a short story, og der står, hvad årstal den er fra, 2020. Det skal jeg gøre i det første segment her, summary. Det er det, de mener, når det er, de siger, at man skal besvare dem separat. Så har vi et nummer 2, write a short analytical essay at least 300 words. Det vil sige, at det må meget gerne være mere. Og det er det også nødt til, medmindre man skal lave en meget lang diskussion, fordi den skal altså opgaven være 700 til 1000 ord. Så der er lige lidt op til 700, hvis man kun laver et essay på 300 ord. Og her der får vi at vide, you must focus on the relationship between Lynn and Deb, som er de 2 hovedpersoner. Okay, så ved jeg, hvad fokus er. Include the following analytical terms in your essay. Setting, conflict, symbol og main theme. Det vil altså sige, at det her det er must have. Det er noget, man skal have med. Your essay must include references to the text, så man skal huske at citere. Og så skal man bagefter diskutere, taking your starting point in the short story. Discuss how to help people who refuse to be helped. Use at least 2 phrases from the box below in your discussion. Og den eneste forskel, der er på den her opsætning, det er, at i opgave 6b, der skal man skrive et summary af tekst 1 og et essay af tekst 2. Der er 2 tekster. Og så kan man selv vælge, hvilken en af de her one of the texts, man vælger i diskussionen. Udover det er det præcis det samme. Så nu foreslår jeg lige en måde, man kan sætte det op på. Jeg starter med at kopiere hele det her ind i mit dokument. Så kopierer jeg det ind. Så skriver jeg her, write a summary. Det kommer til at tage meget kort tid her. Of clearing the air. Og så husker jeg lige, at jeg skal jo bruge det der med, at det er en short story, så det sætter jeg også her op. Og jeg ved, at der skal være en indledning. Jeg ved, at der skal være analyse, og jeg ved, at der skal være en konklusion. Det ved jeg er noget, der skal være med i min opgave. Og jeg ved, at fokus skal være på Lynn and Deb. Fokus på Lynn and Deb. Og så ved jeg, at jeg skal analysere setting, conflict, symbol og main theme. Og jeg skal huske referencer. Og så ved jeg, at jeg skal tage mit starting point in the short story. Så discuss how to help people who refuse to be helped. Det er ikke så vigtigt, hvad det er, vi bliver bedt om her. Det er mere opsætning af det, ikke? Og den sidste var consequently. Godt. Så læser man sin short story, eller sin artikel, eller man ser sin kortfilm, og så beslutter man sig for, okay, hvor skal jeg starte henne her? For det første, så har jeg nu alle grundelementerne med, så det er egentlig her, mit tip i virkeligheden bare burde slutte. Det er sådan her, jeg vil starte, fordi nu ved du har indledningen, og du har en analyse, og det har du af setting, conflict, symbol og main theme, og så har du en lille konklusion. Og her der får du husket, at du skal diskutere, hvordan man hjælper andre, der gerne vil hjælpes. Det der så er som et tip her, det er, at du bliver bedt om i den her sammenhæng at
forklare, hvad main theme er. Og du har faktisk allerede fået at vide, hvad et af de her main themes er. Fordi du bliver aldrig nogensinde bedt om at diskutere noget, som ikke er et main theme. Dit main theme er how to help people who refuse to be helped. Eller i hvert fald så ved du allerede nu, okay, enten er det Lynn eller Deb, som har behov for hjælp og skal have den anden til at hjælpe. Det kan du simpelthen gå ud fra det her. Du skal lave ned i diskussionen. Så du kan huske, okay, der er noget med noget med at blive hjulpet, og du har også fået at vide, at du skal fokusere på relationship between Lynn and Deb. Det vil sige, hvis du så fokuserer på forholdet imellem Lynn og Deb, med udgangspunkt i, at den ene af dem ikke har lyst til at modtage hjælp fra den anden, så har du virkelig nailet den her analyse allerede fra starten af. Så er det sådan, at du får at vide setting, conflict, symbol og main theme. De er alle sammen rimelig intertwined, kan man sige. Det er godt at have fokus på det her relationship hele tiden, men det behøver ikke at være i alle paragraferne. Der skal være en paragraf til hver af de her, efter min mening. Og det skal der, fordi at når man kører efter det, der hedder 5-paragraph essay, så har du indledning, 2, 3, 4, 5 paragrafer. Her er der selvfølgelig 4, så om det er 5, 6 eller 7 paragrafer, det er ikke så vigtigt. Det handler om, at du skal have en main point per paragraf. Så for eksempel her, der kunne det være, nu har I ikke nødvendigvis lige læst Clearing the Air, men her er det sådan, at Lynn and Deb live in under very different circumstances. Deb is poor, so their social and physical settings are different. This has an effect on their relationship because Deb is ashamed of her living situation. Så setting handler om, hvordan de bor, hvor de bor. Man kan også sige noget om, at de er fra Australien, fordi det er sådan en del af den her tekst. Men det vil for eksempel være en måde at få relationship ind på, selvom det er setting, vi snakker om. Conflict. Der er det for eksempel, så kan man lave et skud videre til det næste. This results in a conflict between the characters because Lynn wants to help Deb, but Deb refuses her help. Og det skal man selvfølgelig uddybe, det er klart. Det her det er jo slet ikke udtømmende, det er en sætning til hver nærmest. Ikke? Så har man noget med konflikten. Det er en konflikt imellem dem. Der er også en konflikt imellem there is another conflict between Deb and her husband, who doesn't help finish the house like he promises to do. Han sidder faktisk bare og ryger hash i stedet for. Godt. Så har vi symbol. Symbol, det kan være flere ting. Der er flere muligheder. Der er en slange. The snake. Jeg havde en elev, der forklarede, is a symbol of danger and how helping each other is better than trying to do something difficult yourself on your own. On your own. In the end, Deb accepts Lynn's helping hand. Igen, forklaring. Det skal rent faktisk analyseres. Der er ingen analyse her. Det er kun en hurtig note til hver af dem. Ikke? Og main theme, det ved vi jo allerede. Main theme is the main theme is
poverty and community. Lynn wants to help Deb, who is poor and in need of help, but she refuses because she is ashamed. Throughout the entire text, it is clear that Lynn continues to come up with covert ways to help her without her noticing. For example, another theme, ikke? Så er der flere her. Konklusion. In conclusion, clearing the air is a story about blah blah blah. Og herop, der har vi en indledning, hvor vi siger, accepting help from others can be hard. Often we want to be able to do things on our own and prove that we are capable. This can lead to unnecessary hardship, which is one of the main themes of Kathy Kovnik's short story from 2020, Clearing the Air. Og så fortsætter man lige lidt, ikke? Og så har man den. Og relationship. Der er relationship her. Der er relationship her. Og der er relationship her. Så det vil sige, der er altså i det her essay, når det er færdigt, altså rimelig meget. Allerede nu har jeg faktisk 231 ord. Så selv hvis jeg nærmest kun finder citater nu, så er jeg på minimum. Og så skal man selvfølgelig analysere ordentligt i det, vi kalder P-modellen, altså en pointe, et example og en explanation. Og det behøver ikke at være hver gang, man sætter citater ind. Men det giver altså mening at sætte det op på den her måde. Og så skal man huske den røde tråd i alle paragraferne selvfølgelig. Det er også rigtig vigtigt, så opgaven kommer til at hænge sammen. Og så er man kommet frem til det her med, at hun tager imod den her hjælp til sidst. Og det er rigtig godt, og at det kan være rigtig svært at hjælpe nogen, der ikke vil hjælpes. Og så starter man ud med at sige noget med in clearing the air. Noget med, at hun refuse help. In everyday life, bla bla bla. In conclusion, bla bla bla, ikke? Så kan I se, så har man sat det op på den måde. Og så er det altså meget nemmere at få husket alt det, man skal gennemgå. Så man får det hele med. Og så kan man skrive til sig selv hernede. Husk citat. Husk citat. Husk citat. Og husk citat. Fordi så har man i hvert fald 4 citater, ikke? Man har i det mindste et til hver. 4 i alt. Det var det. Min bærbar, den cuttede mig lige af, fordi videoen den blev for lang. Men det var det. Jeg håber, I kunne bruge det. Det er i hvert fald min guide til, hvordan man kan komme i gang med det her essay. Så man ikke sidder der med et totalt blankt canvas, hvor man ikke aner, hvad man skal skrive. Fordi faktisk så giver opgaven en rigtig, rigtig god formulering til, hvordan man kan komme i gang.